I love this music. It's so perfect. We're in the middle of thunder and lightning, gently rocked by turbulence. And we can just sit here, relax, enjoy the music. Velkommen i kassen med David Bjerre. Vi skal snakke om actionfilmen Turbulence 3 Heavy Metal fra 2001. After months of negotiations with the FAA, internet broadcaster ZWeb TV has finally been given the go-ahead for a live broadcast of megastar Slade Craven's farewell concert from a 747 traveling from LA to Toronto. The Death Rockers' last concert has been the source of much controversy. In the wake of the Columbine, Springfield, and Jonesboro tragedies, the message of violence and death in Craven's music does not sit well with the conservative right or religious groups. Skal vi lige snuppe en Turbulence 3? Ja, hvorfor ikke? Når de nu har været så flinke at lave en træer, så bliver vi da nødt til at se den også. Og igen, den har intet med etteren og toeren at gøre, fordi det er åbenbart stilen her i Turbulence-filmene. Der er noget turbulens, der er et fly, der er noget, der går galt, og så er der ellers ikke så meget til fælles med filmene. Og dog, fordi træeren her låner faktisk optagelser fra de forrige film, og låner også en af skuespillerne. Men det skal vi nok komme tilbage til. Den er instrueret af Jorge Montesi, som har lavet afsnit af Andromeda og First Wave og Total Recall 2070. Altså alle sammen tv-serier. Og ellers var der ikke så forfærdeligt meget andet, der lige sprang i øjnene på hans CV. Så det er det. Nå, vi starter selvfølgelig i en lufthavn. Der står to grupper af folk og råger og skriger, og de venter på dødsmetalrockeren Slade Craven. Ja. Til den ene side, der står piercede læderjakkeklædte fans og hæpper på ham og laver djævletegn, og til den anden side, der står pæne, religiøse, bekymrede borgere, der ikke kan lide den slags musik og er meget bekymrede for budskaberne i det. Fidusen er, som man måske kunne høre i lydklippet her, at der skal være en afskedskoncert for ham her, Slade Craven, ombord på et fly. Altså, man har inviteret en masse fans til at overvære hans sidste koncert i det her akustiske mirakel, som er en lille kompakt metalkasse, som skal flyve op i luften, mens det hele foregår. Hvorfor FAA har lavet dem gøre det her, eller hvorfor der er nogen, der synes, det er en god idé, det er lidt et mysterium, men ikke desto mindre, det er den situation, vi er i. Og for lige at sætte ham på plads, så ligner Slade Craven sådan en lidt rockeragtig Marilyn Manson-type. Han har sådan langt sort hår og malet hvid i ansigtet, har langt sort læderjakke på. Så det. Og fidusen er med det her, det er jo ikke bare de der få fans, der ombord i flyet, der skal overvære den her afskedskoncert. Den bliver selvfølgelig live transmitteret på internettet. Og vi er altså i 2001, så de får det til at lyde i filmen, som om det er sådan nærmest en teknisk revolution, det kan lade sig gøre. Jeg kan ikke huske, hvornår man sådan begyndte at live streame ting over nettet, og hvornår det rent faktisk begyndte at fungere, men ja, sådan er det i hvert fald her. Men for lige at få det hele på plads, der er kameraer overalt i det her fly, sådan så at det hele bliver optaget og sendt ud live på nettet. Så ideen er, at der sidder simpelthen nogle folk på jorden og styrer alt det her fine apparat med alle de her kameraer, klipper frem og tilbage mellem dem, sådan så folk på nettet kan betale for det at se det, sådan en webcast. Og så er der folk ombord på flyet, der får en virkelig speciel oplevelse. Og det bliver en virkelig speciel oplevelse, kan jeg godt afsløre allerede på nuværende tidspunkt. Der er selvfølgelig rapporter ombord, eller en rapporter, sådan en vært er hun vel nærmest lidt. Det er sådan lidt afhængigt af, hvad de har brug for i en given scene. Erica Black hedder hun, som sådan ligesom med en mikrofon fortæller om, hvad der skal ske nu, og så samtidig rapporterer til webcasten og så videre. Og så skal vi også lige have med, at co-piloten McIntosh her på flyet er Rutger Hauer. Ja, fra Blade Runner. Så er det et godt tegn?
Han kan jo godt spille søde roller, eller betyder det, han er bad guy? Meget specielt. Det kommer jeg nok tilbage til. Nå, men koncerten starter, og det går der noget tid med. Det hele er sådan et lille, lavet sådan et lille lastrum nærmest, med en lille scene. Det ser meget, meget underligt ud. Og det går der lidt lang tid med. Det er godt nok en kedelig webcast, det her. Jeg er glad for, at jeg ikke har betalt $10, eller hvor meget det var, for at overvære det. Og, fordi, og ham der, han er rockeren der, Slade Craven, han er jo også sådan en primadonna, så han går hele tiden fra scenen, og så må de smække en musikvideo på i stedet for. Det er lidt, der går lidt lang tid med det. Der må gerne snart ske noget. Og for lige at få det her show på plads, som Slade Craven han har gang i, så er det, bliver han præsenteret som sådan den her onde, perverterede karakter. Det er sådan noget med, at han tager pludselig en af publikum op og smækker ham i en fake, selvfølgelig, tror vi da i hvert fald, elektrisk stol og tænder for den. Og så dør ham der publikum-gutten der. Eller det gør han jo ikke alligevel, det ved vi godt, for så vi er trods alt så tidlige i filmen. Og vi får sådan indtryk af, også på grund af de der protester på jorden, at han er vildt perverteret og modbydelig og djævligt tilbedet og sådan noget. Men det er faktisk en rimelig vanilla udgave af sådan en dødsmetal rocker det her. Han bliver aldrig rigtig uhyggelig eller farlig, og man har aldrig rigtig fornemmelsen af, at han er on the edge. Så det bliver sgu aldrig rigtig spændende, den del af historien der. Og apropos aldrig rigtig spændende, så skal vi, mens alt det her foregår, så skal vi ned på jorden, for der foregår en masse plot samtidig. Vi har FBI-agenten Kate Hayden, spillet af Gabriel Anwar, som jo netop har været 7 år på Burn Notice for eksempel, og som var så smuk i Scent of a Woman, da hun var ganske ung. Hun spiller en FBI-agent, der sporer en hacker. Og det viser sig, at for det første har hun fundet frem til ham, og vil gerne gå efter ham, men chefen, hendes chef, Frank Garner, også en FBI-agent, spillet af Joe Mantegna, siger til ham, ej, prøv, det venter vi med til i morgen. Men det kan hun selvfølgelig ikke lade ligge, så hun sporer ham der hackeren selv, helt ene pige, og tager afsted og finder Nick Watts, spillet af Craig Schaefer. Og hvor er det nu, vi kender Craig Schaefer fra? Kunne det være ham, der var med i Turbulence 2 i en helt anden rolle? Ja, det er sørme ham. Det er spøjs casting, synes jeg. Men de her to karakterer har altså intet med hinanden at gøre. Så for at gøre en lang historie kort, ham her hackeren, han sidder og har tabet ind i den her live webcast, og sidder og følger den, for han er stor, Slade Craven fan. Så han sidder og holder øje med det, og samtidig så kommer FBI igen for at undersøge den her sporing, hun har haft gang i ham med, eller hun har fundet frem til ham med, og så sætter de sig sammen og begynder at kigge på det her webcast, og finder ud af, at der er et eller andet galt. Fordi Nick Watts her, hackeren, har tabet ind i alle de her overvågningskameraer. Så altså ikke bare det, man kan se på webcasten, livestreamet, men også alle de kameraer, der bare kører derop. Og han ser pludselig på et kamera i baggrunden, at der er en person, der bliver slået ned. Da-da-da-da! Og de ringer straks op til hendes chef, Kate's chef, og får ham på sagen, Og problemet er jo, at ham der rockeren, dødsmetalrockeren, det er, han plejer at fingere mor i sine koncerter, så er det en del af det, eller er det noget andet? Nej, han går pludselig amok og tager hele flyet som gidsler, og det er katastrofalt, og det går galt, og det hele er forfærdeligt, og pludselig springer kontrolrum i luften på jorden, så der er kaos over det hele, og så har vi sådan stort set gang i vores plot på Turbulence 3. I've got an itch to scratch. Who'll be my next sacrifice? Lee! We have a visitor. The intrepid captain is here to see that we behave ourselves. Isn't that right, Captain? You're going too far. No one touches me. Ever. Blank. I didn't know the pilot was in on it. Oh, who cares? This is great! Så for lige at opsummere plottet her, så har vi altså en live koncert i et fly,
fuld af sindssyge metalfans. Så er der en live webcast, der går i gang, som bliver overvåget fra et kontrolrum. Så er der en hacker på jorden, der sidder og tapper ind i alle de her streams, og han har en FBI-agent hos sig, og det her, dem der sidder og kontrollerer webcasten også, for det er der, Kate chef går hen, så der er FBI-agent over det hele. Og så er rockeren og dødsmetal-rockeren, som er del af det her band, har muligvis et dødsønske, med, der er det her med, det er hans sidste koncert. Der er i hvert fald et eller andet, der skal i gang på flyet der i den forbindelse. Og samtidig er der naturligvis en storm på vej. Ja, for det skal der være i Turbulence-film jo. Det viser sig jo så, at grunden til, at der skal være en storm på vej, er, at ellers kan man ikke låne optagelser fra den første film, hvor der var en storm. Og det var tilfældet i den anden film, hvor de lånte optagelserne. Alle eksterne skud af flyet er i den anden film og fra den første film. Og i den tredje film har de lånt optagelserne fra den anden film. Og grund til, at jeg siger det på den måde, ikke bare siger, at begge film har lånt fra etteren, det er, at jeg tror, at dem, der har lavet treeren, har fået adgang til toeren og har fået lov til at låne de klip der. Fordi de ser nemlig ekstremt slidte ud med sådan støj og specs på, som om det ikke er første generation, men som om det rent faktisk er anden generations klip. Sådan så, at dem, der har lavet treeren, har fået lov til at tage klip fra toeren, og toeren tog i forvejen klippene fra etteren. Det er rigtig sjovt. Men under omstændigheder i den her low-budget direct-to-video Turbulence 3-film, jeg må indrømme, vi starter faktisk meget elegant i historien, fordi at den her journalist, det klip vi spillede helt i starten, snakker simpelthen til, vi ser en rapportage fra lufthavnen, og journalisten snakker til os og forklarer os hele plottet nemt og elegant. Så skal vi ikke tage stilling til det mere. Der er også en masse sjove detaljer her med sådan alle de her metalfans, der står og venter på ham, gutten der, og de skal igennem metaldetektoren. De er jo alle sammen sådan studs og metalpiercinger og det hele, og det går selvfølgelig galt. Og de har nogle sjove indfald her og der. For eksempel spiller de på et tidspunkt Die Hard-musikken, altså det her tilbagevendende stykke klassisk musik, vi har i Die Hard. Og i forvejen, så er der jo sådan lidt Die Hard stemning over Turbulence film, i hvert fald den første, fordi det var, ja, juleaften og så videre, og terrorister på spil, eller hvad det nu ellers var, en madman, der var på spil i den første. Så ligesom om man har sådan fornemmelsen af, at det er lidt bevidst, de sådan stikker til deres, laver sådan en Die Hard reference. Det er meget sjovt. Så er der nogle meget gode twist i plottet undervejs, med folk, der bliver afsløret som bad guys, og som vi ikke troede var bad guys til at starte med, og folk der switcher rundt. Bedre end det egentlig var i toeren, hvor det bare var forvirrende, fordi det skete hele tiden. Og så når vi finder ud af, hvad skurkens mission er, hvem skurken så end er, og når vi finder ud af, hvad hans mission er, så er det faktisk også meget sjovt. Det kunne man godt have fået noget interessant ud af, synes jeg. Problemet i Turbulence 3 her er bare, at der er en fundamental mangel på panikstemning. Det for eksempel Kate, der FBI-agenten Kate der efterforsker ham hackeren der. Det er sådan, nå, ja, chefen sagde jo, at jeg ikke skulle gå derhen, men nu går jeg sgu derhen alligevel, og så finder hun hackeren. Og, nå, der sidder du, jeg sætter mig lige her, vi skal nok finde ud af noget. Og så når de finder ud af, at der er en mor ombord på flyet, så nå, vi må sgu hellere ringe til nogle andre, det sørger mig ikke så godt, og kom, lad os sætte os ned og kigge på nogle tv-skærme her. Det er meget rolige FBI-agenter. Og dem, der, de FBI-agenter, der tager til kontrolrummet for webcasten, de er også meget rolige. Så nå, hvad sker der så her? Er alt okay oppe i luften der? Ikke? Der er sådan en smule drama i flyet, på grund af, at der er sådan en skidselsituation. Men de her folk, der står og kigger på en dødsmetal-rocker, der går amok med en pistol og begynder at skyde folk i virkeligheden. De her folk, der betragter det, de er faktisk også rimelig rolige, vil jeg sige. Der er ikke sådan nogen, der, altså, de går lidt i panik her og der, for det skal man jo, men der er mange skud, hvor de bare sådan sidder og venter. Og Rutger Hauer, der sidder i cockpittet og styrer det her fly mod stormen der, mens der foregår en metalkoncert i hans fly. Han tager det også stille og roligt og sidder bare og hører opera og slapper af. Jeg kunne godt tænke mig, hvis der var folk, der gik
lidt mere i panik, sådan rigtig i panik, og løb rundt for at løse problemerne. De fleste af dem står bare, eller sidder bare og kigger på skærme. Kunne de virkelig ikke få mere råben og skrigen ud af det her plot, specielt i lyset af, hvad det viser sig, det hele handler om i sidste ende? Det er virkelig benhårde sager, og jeg synes folk tager det overraskende stille og roligt, og det bryder mig ikke om. Jeg tror rent faktisk godt, det her kunne være blevet en bedre film, hvis folk havde reageret ordentligt på de situationer, der udspiller sig i filmen. Og som allerede nævnt, så er Turbulence 3 også ekstremt billig, fordi de genbruger optagelser af flyet i stormen fra den første film. Men det er faktisk så grælt, så nærmest alt, hvad der ikke foregår i de her få rum, de har, ser ud til at være optagelser fra andre film. Jeg kan ikke huske, om det er første eller anden film, der havde det. Men der er sådan nogle scener med brandbiler, der kører hen af en landingsbane. Jeg tror, at det rent faktisk er fra den allerførste film. Og det genbruger de bare også. Altså bare skud af brandbiler, der kører hen af en asfalten, om man så må sige. Selv det kunne de ikke engang gå ud og skyde. Og der er ekstern skud af flykontrolrummet, som de også har genbrugt fra en af... Det tror jeg ikke var fra den første film. Det var fra en tredje film. Og det er simpelthen så dårlig kvalitet. Altså, det er bare et fyldt dagslysskud, etableringsskud af et lufthavnskontroltårn. Og der er kæmpe store sådan nærmest hår på materialet, som om det er taget fra sådan en Super 16-optagelse, der er 50 år gammel. Det er altså lidt spøjs, når de finder på sådan noget. Jeg må synes, at på bundlinjen her, Turbulence 3, det er synd, fordi de har sådan et meget godt setup med det her med dødsmetal, djævletidbeder, metalfans, der pludselig finder ud af, at det i virkeligheden ikke er så sjovt med det der død og ødelæggelse, når det sker lige foran næsen på en og er virkeligt. Det er faktisk en meget sjov idé. Det her med at være fanget i flyet igen, med at man kan slippe væk, og så er der en madman. Altså, det burde da under andre omstændigheder fungere. Det er en virkelig åndssvag film, desværre, Turbulence 3 her. Men den er faktisk sjovere end både 1'eren og 2'eren. Den er sjov at se i sine tåbeligheder. Så jeg er sådan lidt på vippen her. Jeg vil sige, hvis jeg skulle vælge at se en af de her Turbulence film igen, så jeg lige ved, det rent faktisk var 3'eren, selvom den er ikke god. Det vil jeg lige understrege. Den er ikke god, det er ikke en god film, men den er dårlig på en sjov måde. Og det er mere, at man kan sige om den, i hvert fald den første film, til dels også den anden. Jeg synes, det der bedst ligesom fanger Turbulence 3 heavy metal, som jo altså er en film om et fly, der flyver op i luften. Det, der fanger dens problem bedst i en nødskal, om jeg så må sige, det er, når de over end credits spiller en sang, der hedder Wasted. Og teksten i den sang er Train Ride to Hell, er der nogen, der synger på et tidspunkt. Så prøv lige at høre. De havde ingen gang råd til at købe en sang, hvor der var nogen, der refererede til et fly. De bliver nødt til at købe en, hvor nogen der refererer til et tog. Really? Turbulence 3 Heavy Metal er ude på DVD i USA, England og Danmark fra Scanbox. Der er faktisk kommentarspor på. Det er dog ikke noget at få hørt endnu. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen, abonner på showet og send mig en besked, hvis du har lyst til det. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerre. So what do you think of this guy's music? I listened for about 10 seconds and got a headache. I kind of like it. It makes me think of numb. It never stops.